What today is just a field was once home to our ancestors as they went about their lives. The traces they left are still there, but time has hidden them. Priceless treasures lie concealed below the ground. In this new format, two teams of amateur archaeologists are given 3 hours at a specific site in our country to discover the best find of the week. Hvad har du fundet? Jeg ved ikke, men jeg har fundet et kors, og jeg vil tro, at det noget middelalder. Historian Liv Thompson is the host and frames the site, while museum curator and judge Lars Grunvad connects us with history. Hvem har boet her? Hvornår? Det, der er interessant ved området, er jo, hvor tæt vi er på godset, ligger lige inde bag ved skoven, og den historie, der ligger deri. Har det så været et lille samfund her? Har der været huse og... Hvis der viser sig at være noget her, ja, så skal vi måske forestille os, at det har været nogle gårde, eller det har været en lille landsby. Og det er jo så det, vi håber, vi kan finde affaldet fra, eller tabte genstande for dem, der har boet her. Og det er jo så det, vi skal finde ud af i løbet af de næste par timer. Klar, parat, søg! The two teams now have 3 hours to search. But not all that glitters is gold. Det er simpelthen bare et klassisk lortefund. The teams are all part of the passionate metal detector community and come from all walks of life. They all love a treasure hunt and are passionate about reconnecting with our ancestors. Det skal nok være rigtig mange gode fund. Jeg vil helt vildt gerne vinde. Er det ikke bare fint? Jeg har ikke fundet sådan en før. Nej. Back in the competition, the teams are starting to make exciting discoveries. Nej, jeg har aldrig fundet sådan en før. For sat. Den var rimelig flot. Der har vi da en fund. Sådan! Ligner det ikke en romer? Det er romer. Er det ikke en romer? Ja, den er god nok. Ja! Tak, mand. Sådan. Gæt, hvad jeg har fundet. Gæt, hvad jeg har fundet. Tiden er gået! Midweek, the teams are tested on their knowledge of history. And the winners are rewarded vital extra time to search. Øj, hvor vil jeg gerne gå derude nu. Finally, the two teams choose their best finding for the final. Team Danefæ, hvad er jeres bud på et vinderfund i dag? Det er den her flotte fuglefibel fra jernalderen. Jamen, den er i forrygende flot stand. Er den det? Ja, det er den. Altså. Vi har også fundet en fibel. Okay. Lidt anden stil og lidt guldbelægning. Nej, lidt nyere. Det er flot også. Ej. Jeg har ikke nogen, jeg har aldrig nogensinde fået nogen indleveret i den her stand. Nej. Den er meget, meget, meget flot. Det er sådan, jeg næsten ryster en lille smule. Du ryster? Ja, den er meget flot. Det er, ja, altså, ja. Det er jo, jeg har jo læst arkeologi i mange år, ikke? Ja. Og har kigget på rigtig mange fund. Og indimellem så kommer der nogle fund, som man tænker, wow, det er flot bevaret. At få et fund ind, som stadig får mig til at ryste som fagmand, det må vinde. Så tillykke med sejren. Mange tak. Tada! The show is a friendly competition show. Det er altså spændende, det her. Ej, Paul, hvad sker der her? That enlightens us about our country, our past. Du har ikke 9.000 år og vente på, at jeg kommer forbi en dag, og så samler den op. And sometimes even changes our image of who we were.